Okay, godmorgen og velkommen til den her video. Det er dag 3 på lejrskole nu, der er nogen, der banker på. Hej Maja. Ja, som jeg var gang med at sige, det bliver bare en stille rolig vlog, hvis jeg skal... Vi skal til Stige Ø i dag. Og gå. Og gå. Og gå. Vi tager bussen derhen, og så skal vi cirka gå i 2 kilometer. Hold da op, fokus, hallo. Vi er på bussen, og der er rigtig mange mennesker. Nu er vi på vej til Stige Ø, og vi skal lige gå i 2 kilometer derhen. Jeg ved, at vi går rundt i 3 timer her alene. Og Rikke og Isabella er gået i gang. Jeg prøver at se den udsigt her. Wow. Wow. Er de gode? Det var godt, så må vi skiftes lidt. Ja, det er en mega flot udsigt. Nu går vi videre, fordi nu kommer der nogle drenge. Og vi er så småt begyndt at træske videre. Hvorfor har jeg papir i lommen? Nej, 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 nej. No miljøsvin her. Okay, vi har faktisk gået hele vejen rundt om her, op ad nogle bakker, så kommer tilbage herfra. Nu skal vi over og prøve de der ræb. Og det er rigtig hårdt. Ja. Så er vi faktisk kommet hjem fra Stige Ø nu. Der var ikke, vi sådan slappede bare af og løbet fuld og sådan noget. Så der var ikke sådan meget mere i det. Og vi er kommet hjem nu. Det har jeg sagt. Jeg er mega træt lige nu. Men det er virkelig varmt indenfor, faktisk. Så vi må gå i Kongenshave nu. Eller tage i Netto. Men jeg gider ikke rigtig nogen af delene. Det kan være, at jeg går i kælderen. Der er sådan et fritidsrum nede i kælderen. Det er meget hyggeligt. Det kan være, at jeg går dernede. Men jeg ved det ikke. Men ellers så slutter jeg egentlig bare af for den her vlog i dag. Det var meget hyggeligt, og vi ses i næste video. Hej hej.